Mit navn er Maja. Jeg bliver kaldt Bloody Mary. Det fik jeg på skydebanen, når jeg skyder westernskydning. Indtil nu er det største, jeg prøvede, er at vinde til, i min klasse til Europamesterskabet. Westernskydning går ud på at skyde så hurtigt som muligt og ramme. Og her til sommer skal jeg til USA og skyde VM.